Jeg tog til Dallas, drenge og piger. Er vi fucking enige, eller hvad? Au! Au! Sådan, mand. Prøv lige at se den igen. Baby squirrel use a sexy motherfucker. Au! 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 Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. Og så bliver han bare spyttet i de ansigter på røveren. Det er en fucking fornøjelse. Kigger på fugle.